Slik eller ballade, gør alle mennesker glade. Lad os gøre krasker. Lad os komme i gang. Velkommen og glædelig Halloween. Vi er gået i græskarhjørnet, og vi skal til at skære græsker. Så se lige med, hvor flotte vores græsker bliver. Nå, det vi starter med, det er, at vi skal have toppen af. Zoe og Hailey, skal I have en rund en, eller skal det være zigzag? Du vil have zigzag, og hvad vil du have? Zigzag. Så det man gør, gør man den her. Kan man gøre det sådan en zigzag? Kan du se det? Hvornår bruger vi den orange til Zoe? Det ved jeg ikke. Pas på fingrene ind også, fordi det er altså en kniv. Så kom og hjælper dig. Når vi skærer vores Halloween-græsker, så er det en årlig tradition. Vendende begivenhed, vi gør hvert evige eneste år, og man kan se, at pigerne er blevet meget, meget større, og også begynder at kan være med til selve sådan de lidt sjovere ting. Så, se, så prøver jeg lige at tage denne her, så jeg lige skubber den op med, så prøv. Skal jeg lige have, der, kan du tage fat på den? Og så lægge den på bordet, jeps. Jepsen, så prøver vi, at vi også kan løse lidt den her. Dapsen. Så skal jeg bare have pillet dernede. Ja, og gør alt det her. Op. Sådan er det, fordi den er meget skarp, og den her kniv er skarp. Og jeg kan mig. Så. Skål. Altså lige siden de har været små, faktisk, altså ja, babyer, har de hvert år været med til den her del af det, hvor det jo ligesom er at tage alle græskarkernerne og græskarindmaden ud af selve græskarret. Det er rimelig ufarligt og rimelig sjovt og sansestimulerende og beskidt og ja, en kæmpe oplevelse. Så det har de altså altid været med alle årene. Det er de selvfølgelig også jo. Nu skal vi tegne ansigtet. Nu skal vi i gang. I år tegner de jo også på græskarrene, og det tror jeg, det begyndte de på sidste år. Og de bliver simpelthen så fine, og de hjælper os med at skære dem ud, men ellers var det primært mig. Nu sætter jeg musik på resten af tiden, så I ikke skal høre på min dejlige stemme snakke. Hvor er abonner til... Er det sådan? Nå, til... Hej. Er din færdig tegnet? Der mangler bare den sidste trekant. Jamen, man kan ikke lave to trekanter. Skal øjet være her? Ej. Skal du den af? Ja. Nej. Så kommer der hul i her. Så man kan se, hvor man skal gøre det. Mm-hmm. Så skub ud indenfra. Hvor er jeg? Hvor er jeg over? Ej, hvor er den sej. Skal jeg lave lige et runde øje? Ja. Tak.
ha, ha, ha. Nu skal vi på tænder i vores græskar. Nu vil vi ikke begynde. Ja, vi kan gøre det for helst der. Hvad synes I? Er I stolte? Ja. Hvor er mor? Og I fik tænder i? Ja. Blev de farlige, eller blev de søde? Min er søde, fordi... Jeg synes, I var dygtige. Jeg synes, I var dygtige. Jeg synes, det var en vampyr, så ja, I liker den. Hvor er den, pappa? Tak, fordi I så med. Giv os lige sådan en her. Og abonner os på kanalen. Så ses vi næste gang. Hej hej!